Hvis man ikke kan se noget, der er der, så er man blind. Men hvis man ser noget, der ikke er der, hvad er man så? Man må ikke snakke om det. Men hvis man ikke snakker om det, så forbliver det ukendt. Er det berøringsangst? Eller fornægtelse? Frygten ligger ikke i det kendte, men det ukendte. Det vi ikke ved, er det, der skræmmer os. Men hvad er det ukendte? Er det jer? Eller mig? Det er jo første gang, du er her, så der er lige nogle ting, vi skal snakke om. Det, jeg har fået besked på, det er, at du føler dig forfulgt. Kan du fortælle mig lidt om, hvornår den følelse optræder for dig? Kan du forklare mig lidt om omstændigheden? Det er jo sådan, når folk føler sig forfulgt, at man må selvfølgelig først stille spørgsmålet om det dækker over noget reelt, eller det blot er en indbildt ting. Og når du sidder her i sofaen hos mig, så er det selvfølgelig fordi, vi i hvert fald et kort øjeblik indtager, at det er indbildt. At det er en følelse, du har, som ikke er baseret på noget reelt. Hvis nu er indbildt, hvordan kan det så være, at du får den følelse? Det er tit, som med andre problemer, psykisk karakter, så stammer så noget tit tilbage fra barndommen. Som du måske ved, så ville Freud sikkert have peget på, at kilden kunne have noget at gøre med hvad der skete i den anale fase, som du gennemgik som ganske lille. Problemer i den fase af dit liv kan føre til et usundt forhold til din egen seksualitet. Noget, der indebærer tvangstanker som dem, du føler, og dem, som du kæmper med i øjeblikket. For at komme lidt tættere på det her, så kunne du måske fortælle mig lidt om dine drømme. Vi har alle sammen drømme om natten. Jeg er sikker på, at du må kunne huske nogle af de drømme, du må have tænkt over, hvad de betyder. Og det er tit en nøgle til at nå frem til en forståelse af, hvad det er, der foregår inde i det. Optræder der mareridt, for eksempel, hvor du føler dig forfulgt om natten? Er der drømme, som vender tilbage, og som er skræmmende på en eller anden måde? Kan du fortælle lidt om det?
Kom indenfor.